Når du sorterer dit plast til genanvendelse, så giver du det videre til kommunerne. Kommunerne sælger det så til Tyskland, til Sverige, og noget af det bliver i Danmark. Og herfra bliver det enten genanvendt eller sendt til forbrænding. Det skal vi væk fra. Vi skal gå fra at være en forbrændingsnation til at være en genanvendelsesnation. Forestil dig, at i fremtiden er det sådan, så når du har spist din salat fra din salatbakke, sorterer du din plast til genanvendelse. Og bagefter kan den blive til nyt materiale i et produkt, som du kan købe nede i supermarkedet efterfølgende. Så sparer vi CO2. Det er den vej, vi skal. Vores virksomheder vil det gerne, vi vil det gerne, men vi skal have alle med til også at sortere. Så det hjælper at sortere. Det giver mening nu og særlig meget i fremtiden.